Goddag, Frank. Goddag, goddag. Kan du fortælle lidt om event, du har gang i dag? Ja, det kan du tro, jeg kan. Det vi har i år, det er, at vi har jo vores første bagagerumsmarked, som vi afholder her på vores parkeringsplads. Og vi har selvfølgelig gået og ventet spændt på, hvad Mette Frederiksen hun sagde med hensyn til at afholde vores udendørsmarked. Vi fik så her for en tid siden tilladelsen af politiet samt corona-hotline tilladelse til, at vi godt må starte op. Der var selvfølgelig nogle retningslinjer, som vi selvfølgelig skulle overholde, og det har vi selvfølgelig overholdt. Politiet har været her 2 gange og givet os 12-tal for, at vi har håndteret det super flot. Og ellers er det en vellykket dag, hvor man kan sige, at der er masser af mennesker, og solen skinner, og alle er rigtig glade. Og det er et marked, som vi normalt holder fra april til september måned. Men som sagt, i år på grund af corona, at vi først startede op her i dag, som den 1. maj. Hvor mange har tilsluttet sig? Det er sådan, at man skal ikke tilslutte sig, at man kommer bare, det er gratis at stille op. Så vi er selvfølgelig spændt på at se, om hvor mange mennesker, der vil deltage. Men da vi har ekstra arealer ved siden af butikken, har vi mulighed for at få udvidet området. Okay, tak for. Ja, kom.